I dag skal vi prøve noget meget, meget, meget specielt her på kanalen. Og noget, jeg faktisk ikke har gjort i vanvittig lang tid. Det er altså rigtigt, som I kan se på titlen, så skal vi åbne hele to gange Top 100 Food Champions Rewards. Jeg har været så heldig at få lov til både af Anders Færgang og Magnus Nielsen til at åbne deres rewards. Jeg vil gerne først og fremmest starte ud med at sige tusind tak til dem begge to for at lade mig åbne deres rewards. Det ser jeg sindssygt meget frem til. Der er selvfølgelig link til begge deres Twitters nede i beskrivelsen. Gå ind og følg dem begge to på Twitter, der poster de altså ofte updates omkring dem selv og deres resultater osv. Så kan man ligesom følge med i deres udvikling. Og så kan I jo lige passende gå ind og sige hej fra gamle Krause her i. Den første, vi skal åbne rewards for, det er altså Anders Færgang. Anders Færgang, altså the man who needs no introduction. Altså den knægt, han er for sindssyg. Han er nok, og jeg tror ikke engang, det er ikke engang for at diskriminere andre, men helt ærligt, Anders, han er Danmarks største talent inden for FIFA. Anders har lige skiftet til AGF eSport. Et skifte, jeg personligt synes er sindssygt genialt for begge parter faktisk. Så det kan efter min mening kun blive godt. Men nok om det, lad os bare hoppe direkte i gang med rewardsene. Og vi er altså inde på hans Ultimate Team bruger her. Vi kan se det fuldstændig vanvittig rekord. Altså, og så sidder jeg der, og det er bare sådan, jeg har næsten tabt lige så mange kampe, som jeg har spillet. Okay, fair nok, det er nogle drafts, jeg går ud af, men stadigvæk, det der, det er vanvittigt. Synes altså lige hurtigt, at vi skal tage et kig på den drengs hold her. AGF eSport hedder det selvfølgelig lige signet, som vi også har nævnt, og det der, det er jo fuldstændig sindssygt. Altså, det er jo vanvittigt. Vi kan se det her. Van de Sar på mål, Van Dijk, hvad hedder det, Militao var rundt og hvad hedder det, Ramos nede i forsvaret, så kører han så, ja, det er selvfølgelig ikke sådan, at han kører in-game short nok, men så har han altså Mbappé, Rullit, R9, Neymar, Team of the Year, Ronaldo og Patrick Vieira. Ja. Fuldstændig sindssygt hold, altså det er jo vanvittigt godt, det her, selv bænken er jo bare sindssygt. Men nok sniksnak, lad os starte ud med Food Champions Rewards, det er det, vi alle sammen er her for jo, han slutter altså nummer 13 i verden, mine damer og herrer. Altså, jeg går ud fra, at I alle sammen godt ved, hvem Anders Færgang er, men hvis I ikke gør det endnu, altså tjek for helvede lige hans Twitter ud i beskrivelsen. Den knægt, han er vanvittig god, og det bliver så spændende at følge hans. Også fordi han er så ung, ikke? For en ting er, at man er sindssygt god til FIFA, men han er det i sådan en alder. Det er så vanvittigt, så det bliver sindssygt spændende at følge hans udvikling. Vi kan se de ting, vi får her. 5, hvad hedder det, player picks, 1 ultimative team of season pakke, 400 kopakker, 150.000 coins, og selvfølgelig også automatisk kvalifikation til næste Food Champion. Så vi starter altså ud med spillervalgene her. Lad os tage den første. Andersen skriver selvfølgelig til mig i en besked, hvem jeg skal vælge af dem her. Og til at starte med, ikke lige frem de bedste, men vi tager altså pizza her. Lad os tage den næste her. Van Persie kommer frem, 94 rated. Det er sådan set, det er højt nok, men ja, det er jo ikke lige sådan en spiller, man tænker, han går ind på mit hold med det samme. Vi tager ham selvfølgelig igen. 94 rated, det er totalt højt, når han er graded. Næste spillervalg her. Og måske noget lidt bedre. Vi får den, er 94 slatter. Det er jo faktisk ikke nødvendigvis dumt. Men ham har han selvfølgelig allerede i klubben i forvejen, så han siger selvfølgelig bare, at vi tager Daily Bent. Det giver naturligvis mening. To spillere tilbage. Her har vi, en Aymeric Laporte. Faktisk et fornuftigt kort. Der tror jeg heller ikke, der er nogen tvivl om, at det selvfølgelig bare er ham, vi tager. Og sidst, men ikke mindst, hvem får vi her? Okay, 97 rated Mohamed Salah, what the fuck? Okay, det er så et ret vanvittigt player pick. Det må jeg, det må jeg nok sige. Fair play. Det var altså de 5 kort, vi fik, eller nærmere, Anders fik. Og så er der altså tid til her, hvor det bliver rigtig sjovt endnu en gang. Vi starter altså med 4 gange 100k packs, og lad os egentlig bare hoppe lynhurtigt igennem, fordi vi har selvfølgelig en til, vi skal åbne fra. Vi får altså en walkout i den første pakke, så det tegner godt til at starte med. Ikke noget special card, men vi får se en mål, eller hvad hedder det, en spansk spiller. Venstrebak, det er en Jordi Alba selvfølgelig. Så kan 87 rate han faktisk. Det er et fornuftigt nok kort, men vi håber selvfølgelig på, at der gemmer sig måske noget lidt mere lukrativt nede i. Det gør der så ikke. Okay. Ikke nogen walkout i den her, desværre. Vi springer bare direkte over det, kan vi ikke bruge det så meget. Om der så måske går, hvad der lige ligger eller andet, det gør der sgu så ikke rigtig alligevel. Tulisu, Daniel Vaz, Rüdiger, det er ikke engang, vi er 1.83 rated her, eller jeg bliver ved med at sige vi, jeg håber, at I godt er klar over, at det ikke er sådan mig selv, jeg hentyder til, eller altså i den forstand, at det ikke er mine pakker, men ja, yeah, you know what I mean. Så kommer vi halvvejs igennem 100 packs, skal vi lige have en walkout med jer, kom med det, eller ikke, okay. Igen, springer videre. Der er ikke sådan nogen grund til, at vi rigtig sidder og ser en animation, og altså, det tager lidt hype ud af det, når man ved, det ikke er en walkout. Vi har altså 100 kopak her.
Til allersidst, inden det går helt løs med den vildeste af den vildeste pakke, den her gang er det en walkout, så vi slutter selvfølgelig lige af med en walkout i 100k-packsene her. Igen bare et almindeligt kort, det er Brasilien igen. Målmand den her gang, det kunne godt være en Alisson eller Ederson, det er altså Alisson, vi får 87 rated. Om der gemmer sig noget ekstra godt i, lad os se på det. Payet, Balotelli, what the fuck er det for et haircut, Balotelli? Payet, Pedro, ja, nah. Ikke lige frem det vildeste, men endnu en walkout. Nå, mine damer og herrer, nu det rigtigt bliver sjovt. Ultimative Team of Season pakke 11 garanteret Team of the Season spiller. Vi åbner altså op her. Lad os se, hvad EA har at byde på. En walkout naturligvis, det er der ikke rigtig nogen tvivl om, at det bliver... Buster kommer frem der, og det bliver en angriber. Ilicic. 94 rated fra Atalanta der, Team of the Season. Lad os se, vi hopper videre, om der måske ligger et eller andet, der bare kunne være en lille bitte smule bedre end det. Ligger en Iso Benitez de Paul. Oha, der ligger en Alar, men udover det, så var det faktisk ikke lige frem det allervildeste i den her pakke her. I'm sorry, Anders. Så er vi kommet til det næste set rewards. Den her gang er det altså, som sagt, Magnus Nielsen, ung spiller, er netop lige skiftet til den her helt nye e-sportsorganisation R288. Det her det er altså hele fjerde gang i FIFA 19, at han slutter 29-1. Ligeledes må man give stor cadeau til ham for en vanvittig bedrift, og ligeledes må jeg også sige, at lige specielt ham her, specifikt Magnus Nielsen, og det siger jeg ikke bare, fordi jeg får lov til at åbne hans rewards, men ham glæder jeg mig faktisk sindssygt meget til at se den fremtidige udvikling med. Og her er vi altså inde på Nielsens account. Også nok engang et vanvittigt godt hold. Vi har igen Fantasar på mål, og her kører vi altså Alexandro van Dijk. Hvad hedder det? Okay, ham her kender jeg godt nok ikke lige. Juste. Nede i forsvaret selvfølgelig sammen med Cancelo. Ingen ringer end Team of the Year Ronaldo som rød. Hold da kæft. Erni, Hazard, Pogba i Futi simpelthen, og så Rød Salah, som vi netop lige fik. Bænken er overhovedet ikke noget at tage fejl af heller. Og han skriver endda lige til mig over Twitter her, at han ikke har brugt den eneste krone på FIFA Points. Så lad det være en motivation. Du kan altså godt få det her, hvis du bare spiller nok, og du er god nok selvfølgelig. Det er så det, der lidt er problemet for sådan nogen som mig for eksempel. Men ikke at bruge en krone på FIFA Points og stadig forhold til det der, det er vanvittig bedrift. Her har vi altså næsten nummer 33 i verden, så det er altså fedt at se, at vi har nogle danskere. Jeg ved godt, at det er sådan sent i FIFA, og man siger det der med, åh ja, men det er der, de gode ikke spiller osv. Det er stadig, altså du kan ikke komme og fortælle mig, at du ikke skal være en vanvittig god spiller for at opnå sådan et resultat her. Så stor respekt for det, og Nielsen er en spiller, ligesom Anders hver gang, jeg glæder mig sindssygt meget til at følge fremadrettet. Han får selvfølgelig også her 5 player picks, en ultimative Team of Season pakke. Her går nok kun, 300k picks, 150k, og så selvfølgelig 2000 point. De har det kvalificeret til næste Food Champions. Så vil jeg gå ud her, det første player pick. Igen, han skriver selvfølgelig bare til mig, hvem jeg skal vælge. Og vi starter så ud med, højt rated Tadic selvfølgelig. Ikke lige frem sådan et af de allervildeste kort, men igen, man kan smide ham ind i sådan en lille SBC, hvis man lige har lyst til det. Altså, det er jo egentlig det, der er det vilde ved det, fordi hvis du får nogle her, du overhovedet ikke kan bruge, så kylder du dem bare ind i en SBC, basically. Det næste her, der har vi, ja, en Joao Felix, kunne ikke være så dum igen. Hopper til den næste her, lad os håbe, det går lidt fremad. Det er ikke lige frem, fordi vi har været mega heldige med to første her. Igen en højt rated Donnarumma, men det er jo ikke lige frem, fordi det sådan er det vildeste kort, men vi tager det. Og ved den næste, så får vi, vi får en Ilicic, som det var, at, som vi fik i Team of Season pakken før ved Anders Hvergang. Og derfor er det altså også ham, vi tager. Og sidst, men ikke mindst, EA, come on, lad os lige slutte af på noget godt her, okay. Ja, det var så ikke så godt. Det bliver altså Jorge Martinho. De her 5 player picks her, det var ikke lige frem noget at gå helt amok over. Men det kan selvfølgelig nå at vinde, fordi nu skal vi altså til pakkerne. Vi fik ikke en eneste walkout før. Måske kan det blive til noget i den første 100k-pack. Det kan det godt nok heller ikke. Puha, EA, I må altså gerne lige steppe op. Jeg skal have en god titel her, come on. Det kan kun gå opad her, EA, come on, man. What the hell, EA? Det frit får vi, jeg ved ikke, hvad jeg skulle, hvordan man udtaler det navn der, Bernardo Silva Keita. EA, I har meget få chancer tilbage. Sidste 100k-pack, inden vi går til den helt store pakke her. Skal det være en walkout? Finally, come on, man. Lad os se, hvad det bliver til. Et helt almindeligt kort, men der er selvfølgelig chance for, at det bliver godt en CM fra Kroatien, og det bliver Rakitic. Jeg var lige ved at sige,
kunne det være Modric. Det er desværre ikke helt deroppe. Det er Rakitic stadig en fornuftig spiller, men der er selvfølgelig en CM fra Kroatien, man nok gerne hellere vil have. Der ligger så umiddelbart ikke lige noget specielt og gemmer sig her. Nej, det gør der ikke. Men mine damer og herrer, nu er det altså tid til ultimative Team of Season pakke endnu en gang. Vores pakke med Anders hver gang var ikke den mest vanvittige pakke, så derfor håber vi altså på, at I lige stepper det op i et lille notch her. Lad os se, hvad det bliver til. Man føler sig sådan lidt spændt et eller andet sted. Det bliver altså Frankrig her. Angriber. Det tegner godt. For Real Madrid, Benzema. Okay, 96 rated Benzema. Det er sådan... Det er decent kort. Der er selvfølgelig mulighed for, at det kan være bedre, men det kan også godt være, at der ligger sig et eller andet lunt lige og gemmer sig i pakken. Lad os se, hvad de har at byde på EA her. Benzema først og fremmest, Koulibaly. Rigtig, rigtig godt kort at få. Ellers er der sommer det. Det er den alle for. Hvad hedder det? Ederson, Jaguaspas, Lala, Tagliafico, Canales, Syle, Doherty og Lazari. Den der Benzema der. Jeg var lige på grænsen til at sige, om det faktisk var Mbappé, men jeg tænkte, jeg vil ikke sidde og sige, Mbappé, og så var det bare ikke, fordi ja, så ved man jo som godt, hvad der sker. Men jeg vil indrømme, ind i der sad tanken der lidt. Udover det, så er det ikke andet at sige en tusind tak, fordi er ligesom alle sammen. Lad mig høre, hvad I synes omkring det her med Food Champions World på kanalen. Er det fedt at se? Er det noget lort? Whatever. Lad mig høre, hvad I tænker om det. Skal jeg gøre mere ud af det? Fordi hvis der er stemning for det, jamen, så vil jeg selvfølgelig være med at bare lave det. Igen, tusind tak, fordi er ligesom alle sammen. Hvis I nød videoen, så kan man selvfølgelig gå ned og smid like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.